Irgendwie ist der Clip, wo ja, komm, man sieht Nacken, schreibe ich nicht gar. Komm, ich sehe, ich schnacke ihn mit einem Blatzü. Ich gehe jetzt in den Lagerlitz für den Replay-Mode, den Game in den nächsten Jahren später. So, es ist ein neues Set, der war der hier. So, pass ich dir. Hvis I spiller Brawl Stars, så kan I skal I bare spørge mig om French, og det er det her. Og jeg vil huske, at jeg sidder i. Nu skal jeg så show, nu skal jeg vise jer min logger her i Fortnite. Så det her, det var mine skins lige her. Jeg tror, jeg har 50 eller sådan noget. Ikke fordi det er sådan voldsomt mange, men ja. Nu vil jeg vise pickaxe'ne. Kommer ikke lige til at vise backblingsene. I kan skrive ned i kommentarfeltet, hvis I vil have, at jeg skal vise resten af min logger. Nu er der glidersne, som jeg vil vise. Det var egentlig det, for jeg skal se, hvis det her. Jeg er jo for 100 subscribers special video, så ja. Kommer også nogle andre ting, så